Hej og velkommen. Her i videoen vil vi præsentere Sika Biasin VR410, som er Sikas nye styrenfri spartelmasse. Spartelmassen tilgodeser det øgede fokus på arbejdsmiljø og kan erstatte traditionelle spartelmasser en til en. Sika Biasin VR410 er en letvægtsspartelmasse, det vil sige, at den har en tæt densitet og en lav vægt, og man får en overflade efterfølgende, som er uden porehuller, når man sliber i den. Spartelmassen og hærderen er let at blande, og den er nem at påføre og bearbejde. Spartelmassens rigtig gode slibeegenskaber reducerer arbejdstiden og øger effektiviteten på jeres værksted. Sika Biasin VR410 skal påføres rene og slebende overflader, og den har rigtig god vedhæftning på traditionelle overflader som stål og aluminium. Inden slibning af overfladen anbefaler vi afrensning med Sika Remover 208 eller vores nye Remover 208 spray. Efterfølgende skal der aftørres med et tørt, fnugfrit papir. Spartelområdet anbefaler vi at slibe med kun 100-150 til den ønskede overflade er opnået. Når slibearbejdet er færdigt, anbefaler vi at gentage processen med Remover 208 for at fjerne slibestøv og eventuel forurening. Med vores nye dispenserløsning doseres A- og B-komponenten korrekt 100-3. Hvis man vælger at arbejde for dåse, så er blandingsforholdet stadigvæk det samme 100-3, 100 gram spartelmasse og 3 gram hærder, som vi anbefaler, at man afvejer inden blanding. I dag påfører vi spartelmassen ved ca. 20 grader, og det giver en bearbejdningstid på ca. 5 minutter. Ved større skader anbefaler vi, at spartelmassen lægges i af flere tynde lag. Spartelmassen kan påføres med en stål, plast eller gummispartel. I dag anvender vi en stålspartel. Vær opmærksom på, at produktet ikke hærder op ved temperatur under 5 grader. Efter ca. 25 minutter kan spartelmassen slibes. Vi anbefaler at starte med en slibeklods med korn 120. Og efterfølgende bruger man en korn 180-240 med en excentersliber. Overfladen er nu klar, og vi vil ønske jer en rigtig god fornøjelse med den nye Sika Biasin VR410 styrenfri spartelmasse.